Rockin' bro killing. Og find en kød for mig. Det gør jeg jo også, din lyd. Woo! Ah, stjæt. Helena, hun kan godt finde ud af at shake hende her. Ja. Det gør Helena. Du kan godt finde ud af at shake. Jonas, what night up? Undskyld. Ved du godt, hvordan man siger Jonas bagfra? Sandøj. Lige præcis. Selvfølgelig vil jeg ved, jeg hedder det selv, mand. Okay. Det er rigtig fræk, hva'? Jeg kan se en skib. Det går ikke så godt, Mulle. Åh, jeg er på vej igen. Fyr den af, Mulle! Op med hænderne, for sat her, det er nu! Ja! Så er der lighter. Helvede, fuck, hvor du vil, mand! Prøv lige at give mig noget gajol, mand.